går, ligesom vi går. Kom nu! Træk ned i hans hoved, når han går så langt ned med hovedet. Kom, ja! Ja, kom, Reibæk! Under med næste! Under med! Kom, Basse! Kom, Reibæk! Fortsæt, Reibæk! Du skal blive der i, Reibæk! Træk ned i ham! Kom, Reibæk! Super Siv! Indånder ham igen! Kontakt, Blue! Kom, kom nu! Videre! Videre! Ja, kom, Reibæk! Ja, det er flot! Han har ben med. Nej. Det tror jeg ikke. Åh, nu. Hvem var det igen? Ja! Hold presset, Reibæk! Kontakt, Blue! Han står i jorden. Oscar, han er i Randers. Det er farmor. Kom så, Reibæk! Sådan, Reibæk. Træning at lave luft på den der, og helt op og stå med den der, der skal han være gået på luft. Du tager. Vi får afgjort den sidste holdturnering, hvor Gustav Rasmus vinder. Vi vinder sammenlagt holdturneringen mod Team FFI med 7-2. Ja, kort pause på det resten. Brandenburg, der var den anden tak bedre. Nu så meget. Kom. Han kæmper jo for livet hele kampen. Det er da mig, der skal sige af. Hold fast, Reibæk, og så arbejde igen, Reibæk! Pas lidt på, så lav meget. Pas lidt på, lav meget. På ham, Reibæk, kom ud og arbejde på ham! Pas på, pas på. Skub til ham, så han skubber til ham. Arbejde, Reibæk, han skal ikke have lov at gå der! Så når han skubber tilbage, så kommer han. Ja. Nu er det! Ja, vi har en i hvert fald. Ja, kom, Reibæk! Ej, hvor er det godt. Sæt dig! Ja, det er flot, Altså, vi har fået afgjort den sidste kamp, hvor der var så Så tæt på, så vi den i går. der vinder sammenlagt ender